Så kan I se, han er bare glad i dag. Han var klar. Nej, vi var henne ude. Runde af, videre. Han er videre. Ja! Åh, oh, nøjder! Ja, og vi skal så skyde herfra ned, og vi skal... Det er så bare bude. Ja. Vi kan rive. Bude, det er som i Minecraft. Ligesom i Star Wars. Vi skyder altså bare nu. Ja, og her kommer. Mads. Åh, oh, han gør det. Den er rigtig. Så er det simpelthen Recep, det styrer. Dias, han er fra Cuba. Han har det meget svært med sådan kulde i Danmark, så han har lidt kolde fødder. Ja, jeg tænkte nok. Altså, sådan er det bare lidt træls for Oscar. Ja, Abdullah! Ja! Giv ham en hånd. Ja, og det var så den video. Nu er vi færdige, og som I ser, så vinder Abdullah. Eller nej. Men han også var inde på snydekoder.dk, så det er ikke fair. Ja, nej. Eller nej, selvfølgelig. Men I skal huske at være med på Skipway, fordi at... Ja, på Skipway, der kan I vinde en kasse cola. Det eneste, I skal gøre, det er at skrive 1, 2, 3 og Shipchi. Og så hvad I kan lide om os alle sammen nede i kommentarfeltet. Og husk at like og subscribe, selvfølgelig ikke. Og så nu, jeg skal snakke om corona, og I skal huske at holde jer 2 meter væk fra hinanden. For det er vigtigt, ligesom vi gør, som I kan se. Og så husk at spredte af, ikke? Så ses vi her. Hej hej. Ja.